Hey. Så er vi ude og gå en tur i vores nye sommerhus. Og så har jeg også fået en ny telefoncover. Jeg tror, vores hus, det er herovre ved. Jeg lige prøve at vise det lidt. Det gå. Vildt spændende at sidde og kigge på. Der er altså nogen, der kigger over det. Det var det hus, vi var i. Der er swimmingpool tæt bagpå og sådan noget. Og kameraet også, jeg prøver lige så stille. Eller kamera, iPad. Ja. Det var bare det, jeg ville fortælle. Se.